klasserne. Goddag. Og hvor er... har du set hende? Nej, hun kom nemlig, tror jeg. Okay. Hvad er der sket med dine læber? Jeg kan ikke bare lægge negler på. Nej, læbstift. Godt. Nu kommer hun. Sæt dig! I dag skal vi have nye pladser. Og det er kun de sødeste børn, der får lov at komme derind i søde. Altså som deres plads. Ja, så nu kigger jeg lige i vores bog i 2016-2017. Ja, den første, det er Emma. Hvad? Hun slog sin jakke på mig. Kan du så holde op? Det gjorde jeg ikke. Emma, du skal sidde ind i den her. Hvorfor? Det er et godt sted. Nå, tak. Og Freja, jeg tror, at du skal sidde her. Jeg kan sgu ikke bære hende. Emma, du skal kravle ind. Nå. Du skal ind og sidde i den herinde. Jeg havde det. Ja, du rykker ikke så langt. Hvad skal vi lave? Vi skal lave så meget. Hvorfor skal jeg sidde herinde? Det gider jeg ikke. Så bytter I 2 pladser. Tak. Du skal... Ja. Ja. Ja! Hva? Skal vi tegne i dag? Nej, Malle. Malle, man kan ikke komme herind i teltet. Hvad? Det er ikke et telt. Det er ikke et telt. Godt, Freja, du sætter dig herover. Jeg vil gerne have, at du ikke generer hende, Emma. Vi har ikke noget bord. Nej, netop. Ja. Vi starter lige med at sige til mine flotte sko, jeg har fået. Hvad? Hun er grimt tøj. Hvad? Hun er grimt, vi siger. Hold så op! Hvad? Jeg glemte det. Glem hvad? Det jeg skulle sige. Nå. Har I set mine flotte sko? Hvad? Hun er grimt lærer. Nu er det nok. Nu går du derover. Over til Dr. Ben Stuffing. Hun har en pjevset bamse. Hvad er der? Galt. Hun siger, at jeg er grim. Ja, så. Nu tager vi også lidt kasketten af, for vi vil ikke have kasketter på bordet. Ej, lærer, kom nu. Ja, Kan vi ikke tegne? Kan vi ikke? Hvornår har vi billedkunst? Det har vi lige om lidt. Ja, så kan vi lave drømmehus. Ja! Ja, Jeg elsker drømmehus. Det ved I jo faktisk ikke. Jeg Fordi håber, der er ikke noget, der er gået i gang endnu. Det kan være, at I skal lave drømmehus. Hun siger, at jeg kan læber. Ja, men det er med det. Hun har en eller anden sygdom. Hvad? Hun siger, at jeg kan kæmpe skat. Okay. Ej, hun er så ret irriterende. Hun er kommet i skræmme. Mine træsko har altså altid ret. Hvor er de store. Nej, jeg mener, de er for lille. Ej, hvornår skal vi billedkunst? Det skal vi næste år. Ej. Hvornår skal vi have botanik? Nu har vi noget. Hvis I alle sammen lige kommer herned. Må I få lidt? Ja. Skal vi lære om Dr. McStuffins? Ja, det var godt gættet. Her kan man åbne. Jeg vil åbne. Her er der. Ej, kom, vi skal lave noget sjovt. Hey, kan vi så sætte Vi skal lave kreative ting. Jeg hader det her. Malle! Hvad er det? Hvad er hvad for noget? Brudt?
kommer her. Nej! Godt, du kommer herhen. Jeg nåede det. Kom herover. Kom herover, så jeg kan hjerte. Peter! Ja, men dog. Så tager vi bare dig så. Kom her. Længere hen. Længere hen. Jeg nåede det. Ej, kan vi ikke komme i gang med noget at lave noget? Ej, kan vi ikke. Ej, skal vi ikke have billedkunst? Ja, vi har billedkunst, ja. Ja, ikke nogen sød mere. For du giver billedkunst. Nu rykker jeg så hen til bordet. Ja. Hey, vil I grimme? Og det er din taske. Ej, hvad er det færdigt? Ja. Så kan I lige, imens I lige laver noget sjovt, så kan I lige se min mega fantastiske sko. Så siger vi tak. Emma? Tak fordi I så med på den her video, og hvis I vil give den en like, så gør det. Og skriv en Eller lad være. kommentar.